Lad os hilse på de næste deltagere. Mm. Louise Dubiel, Days og Simone. Hej. Hej. I ser så glade ud. Tak for det. Hvad hedder I? Og... Vi hedder Ludo, og vi er kommet her i dag for at skaffe en kæreste til Louise. Jeg synes, vi skal vinde. Synes jeg, vi har en rigtig god sang, og vi går helt klart efter sejren. Og jeg synes også, den er god nok til at vinde det internationale Melodi Grand Prix. Jeg er også meget positiv, men da vi sad og skrev den, var bare, den vinder i Malmø, det er helt sikkert. Så det er det, vi går efter. Jeg vil lade være med at lægge mig ned og græde, hvis det ikke sker, fordi jeg er også bare med, fordi det er dejligt, og der er sindssygt mange dygtige mennesker. Men vi går efter sejren. Days, hvorfor... først og fremmest, hvor har I været henne? Det kan vi også... Hvor har I været? Vi har været rundt omkring. Sværet i stenen. Vi har ligget og sovet. Tone Rose Er der sådan nogle frygtelige dommere dernede i salen med brillen nede på næsen og utrolig strenge? Er det nogen, I er bange for, eller er det seerne i går efter? Det er jo halv. Ja. Altså dommerne, dem har vi allerede købt, så på den måde, der har vi ikke noget, der er vi bange for det. Det er faktisk mere fansen derude. Ja. Vi har ikke købt jer endnu, det bliver lidt dyrt, men vi arbejder på sagen, vi har snakket lidt, og vi sender check. Altså nu kunne man jo tro, at du var her ganske alene, men det er du jo ikke. Fordi at vores to manuskriptforfattere, de er jo sådan set her. Altså i virkeligheden er de også lidt over i USA, hvor de bor. Så du har taget dem med i form af to fine dukker der, for ikke at være helt alene. Simone, du er jo også et velkendt ansigt i det hele taget, men også på den danske Melodi Grand Prix-scene. Du var senest med i 2010, hvor du faktisk var favorit til at vinde, endte på en flot tredjeplads. Stairway kan virkelig få en i fed humør. Man bliver glad, og man bliver festhumør, og jeg synes, man glemmer lidt alt det stress og jag og negative ting, man går og tænker på, og bare husker at nyde alle de fede ting, man har i livet. Altså, det synes jeg virkelig, den sætter fokus på. Det er fedt. Ja, sangen 4, 5 og 6 i årets danske Melodi Grand Prix, den rækkefølge, hvor vi lige fik et par enkelte strofer af Simones Stay Awake. Og den er jo faktisk spået blandt bookmakernes favoritter, Carsten. Ja, og den fører også temmelig stort den afstemning, som Danmarks Radio har sat på sejlen inde på deres hjemmeside. Så det skal man lægge noget i det. Hun var med for 2 år siden med en stor ballade, og det er jo ikke det udtryk, vi får at se for hende den her gang. Nej. Der er mere pop på den. Mere pop på. Det vinder hun? Nej. Ja. Lad os se. Nå, det var i hvert fald bookmakernes favorit. Og så skal vi også lige sige goddag til Days, som man jo troede var godt begravet jo. Jeg kan godt huske den for dengang, for det der nummer der, og det var meget, meget irriterende popmusik, synes jeg, på det tidspunkt. Det var virkelig hørt en gang, og det hænger en langt ud af halsen. Intet om den personligt overhovedet. Jeg synes faktisk, de er rigtig underholdende. Ja. Jeg tror altså, de vil være rigtig, rigtig sjove at følge i de her kommende dage her, og de skal altså nok skabe en fest også. Og det er jo dem, der synger bidraget fra de svenske hitmager bag Euphoria. Mm-hmm. Peter Boström og Thomas Gesson, We Own The Universe. Mm. Og man kan godt høre, at den er fra Sverige, og så har jeg vist ikke fornærmet nogen, men hitpotentialet er der på plads, vil jeg nu nok sige. Men om Days kan levere, det er det, der er det helt afgørende.